Hvad laver du? Jeg er ved at sætte en alarm op. Det er faktisk smart, fordi nu kan huset selv lugte, hvis der kommer røg eller gas. Eller mærk, hvis der er oversvømmelse. Eller se, hvis der kommer 20. Forstyrret? Nej. Jeg er faktisk færdig. Indbrud, brand, gas og vand bliver opdaget lige på stedet, og Falk står døgnet rundt parat til at rykke ud. Se mere på falk.dk og få et godt starttilbud. Falk, vi gør noget.